Bierne i begyndelsen af april. Mosgaard Biselskab, 9. april 2012. Jan Sæder. Der er grund til at være opmærksom på vores bier i april måned. Det er en måned, hvor det kan ske, at bierne trods at de har klaret vinteren, dør. Og det kan der være flere årsager til. Det første, du skal lægge mærke til, når du tager låget af dine magasiner, er, hvor stor er familien. Du skal tænke på, at der er forskel på, hvad du ser, hvis udendørstemperaturen er 10 grader eller 17 grader. Men dette er en lille familie her først i april. Den bør slås sammen med en anden lille familie, eller sammen med en stor familie, for ellers så kommer den ikke til at give noget honning i år. To små familier, der måske hver vil have givet 5 kilo honning til sommer, kan ved at blive slået sammen måske komme til at give 25-30 kilo honning. Så der er god økonomi i at slå familierne sammen nu. Og det er nemt. Så lang tid familien ikke er begyndt at lave droner, føler de sig ikke som en rigtig familie og kan slå sammen, uden at de kommer op og slås. Selvfølgelig skal du fjerne den ene dronning, der er skyld i den mindste familie. Hun er ikke bedre værd. Du kan bruge avispapirmetoden og ligge mellem de to steder, men det er ikke nødvendigt her i begyndelsen af april måned. Har familien den for årstiden rette størrelse? Er det jo helt grundlæggende, at bierne også har tilstrækkeligt med foder til, at de kan overleve, og overleve så godt, at de kan lave en masse yngel, så de nye bier bliver klar til at trække i maj eller juni måned. Der skal på nuværende tidspunkt være mindst 6 kg foder i kassen. Du ser bierne på varme dage flyve, og du hører dem snurre i mirabellerne, men det er slet ikke nok nektar, de kan bringe ind til at kunne forsyne familien. Og der er fortsat 100-200 gram underskud hver dag på foderkontoren. Men det er ikke nok at sikre sig, at der er foder i magasinet. Fodertavlerne skal også gerne sidde tæt på ynglelejet, Gør de ikke det, så ryk en fodertavle hen til yngelejet. Men når du nu kigger på yngelejet, så skal du også lige have i baghovedet, at der skal være plads til ny yngel på tavlerne. Er yngelejet fyldt op, og der er fyldte fodertavler lige op af yngelejet, hvor skal dronningen så lægge sin æg? Der skal være plads til udvidelse af yngelejet, ellers går æglægningen i stå. Er der pladsmangel, så dronningen ikke kan lægge nye æg, skal du sørge for at sætte en delvis tømt fodertavle op af yngelejet. Det har været et dårligt forår, og der var ikke mange dage, bierne fik til at trække på krokus. Frosten kom igen og fik krokusen hurtigt til at afblomstre. Lige nu blomstrer mirabellerne, men det er koldt, og vi risikerer, at bierne ikke rigtig når at få glæde af nektaren, før træerne er afblomstret. Det har været for koldt først i april, til at mirabellerne rigtig har givet noget nektar. Netop det med nattefrosten er et problem for bierne. Vi havde en periode i begyndelsen af april med dejlig varm vejr, og der kom rigtig gang i yngelægningen. Lige nu er der nattefrost, det vil sige, at bierne trækker sig sammen i vinterkløngen om natten, og kan få problemer med at dække og holde alt ynglen varm. Du kan godt risikere, at der er yngel, som bliver forkølet og dør i periferien af ynglade. Så vil du efterfølgende kunne se, at bierne smider døde pupper ud. Du kan undgå forkølet yngel ved at gøre to ting. Har du 12-10 stader, kan du sætte hver i bunden, så du lukker for kulden nedefra. For alle er det en god idé at lægge et gammelt gulvtæppe eller nogle aviser oven på dækspladen, så der lukkes for ventilationen, og familien bedre kan holde varmen. Små familier har glæde af at blive presset sammen. Fylder dine bier ikke mere end 3-4 tavler, gør du det med en tjeneste, ved at sørge for, at pollen, yngel og en eller to fodertavler sidder samlet fortil. Herefter sætter du et skillerum. Det kan være en plade eller en fodertaske som på billedet, der forhindrer bierne i at komme om til de bagerste fodertavler. På den måde fornemmer bierne, at de er flere end de i virkeligheden er, og de kan bedre holde varmen og koncentrere sig om at blive en stor familie. At fodre med apifonder i april kan godt virke som om der er træk og dermed stimulere til mere yngeldannelse bierne har været ude at tømme sig, så du kan godt kigge lidt nærmere til dem en dag, hvor der er 15 grader og lidt solskin. Men sørg for at have alt parat, inden du åbner ned til bierne. Røgpusteren tændt, er Bifonda klar, hvis nu der ikke er nok foder. Et tomt magasin i tilfælde af, at bierne har haft buløb i stedet, og du ønsker at skifte magasinet osv. Bladr hurtigt igennem ynglelejet for at se, hvor mange yngeltavler der er. Hvis du ser åben yngel, behøver du ikke at bruge tid på at finde dronningen. Forsøg på at få lukket ned til stadig i løbet af tre minutter, så vil bierne sandsynligvis belønne din hurtighed ved at blive nede i magasinet. Det næste, der sker, er at pilen blomstrer. Det er det virkelig et startsignal til bierne om, at sommeren nærmer sig. Pilens pollen og nektar forekommer så rigeligt, at bierne virkelig oplever træk. Og det giver startskuddet til forhåbentlig nærmest en eksplosion i ynglelejet. Og det er der brug for. Det skifter lidt fra år til år. Men omkring den 20. maj plejer det rigtige træk på raps at ske. Rapsen har også fået frost her til foråret, så vi kan håbe, at dens blomstring bliver lidt forsinket i år. Vinterrapsen blomstrer i cirka 4 uger, så afblomstrer den. Fra dronningen ligger et æg i cellen, til den udvoksne bi kravler ud af sin kokon, går der tre uger. Og bien arbejder tre uger i stedet. Først tre uger gammel, det vil sige 6 uger fra ægget bliver lagt, er bien klar til at hente nektar. Det vil sige, de bier, der skal hente nektar fra raps, skal laves nu. De æg, der lægges midt i april, når ikke at blive til bier, der kan hente nektar fra rapsen, for den er afblomstret, når bierne er klar. Hvis du ingen rapsmark har i nærheden af dine stader, så fortvivl ikke. I maj og juni måned er der masser af andre blomster, der blomstrer, så du skal nok få honning i kasserne, hvis bare vejret er med bierne, og du har nok bier. Flyvesprækket den 8. april 2012, så behøver jeg vist ikke sige Bzzz. Moskov Biforening for Holistisk Biavl har stået for produktionen af denne uddannelsesvideo. Har du haft glæde af den, og eventuelt de tidligere videoer, der er produceret. Og vil du gerne nyde godt af fremtidige videoer, opfordres du til at tegne et støttemedlemskab af Moskov Biselskab. Du kan kontakte os via vores hjemmeside www.mosbi.dk